Hej så sammen i dag, det er simpelthen tid til endnu en script søndag, og det er simpelthen så super fedt, fordi i dag, der skal vi simpelthen lave noget, vi rent faktisk kan bruge sådan noget. Ej, det kan jeg også med det andet, men i dag, der skal vi simpelthen lave et kit system script, og det er ret nice. Vi har lavet sådan noget lignende før, kan man godt kalde det, altså vi har lavet sådan, hvor man kunne give items. Nu tager vi det bare et step further og gør det lidt mere lækkert at se på, og gør det lidt mere nice, og jeg tænkte, det er jo noget, man rent faktisk kan bruge sådan noget det her, og det er noget, som man måske lidt mere kan relatere til en events eller sådan et eller andet variabler-agtigt noget. Så lærer man det også på den her måde. Det er nok sådan, jeg lærte det også, kan man sige. Jeg skal ikke sidde og læse alt muligt og sådan noget. Jeg tog det bare på gefylen og tog, som det kommer og sådan noget. Men det tænker jeg, vi skal gøre i dag. Jeg vil også lige advare jer, at det kan godt være, at det bliver lidt mere svært, end det plejer. Så hvis I ikke er så ikke kan forstå det, så skriv lige til mig over Discord, eller skriv til mig i kommentarfeltet, og så finder vi lige ud af det. Og så skal jeg nok lige hjælpe jer med det. Men I burde bare kunne følge min tutorial, og så burde det egentlig bare være ret nice. Og bare virke, og bare spille derudad. Så jeg tænker lidt, at vi bare skal prøve at se, om vi kan prøve at få det gjort. Så jeg tænker bare, at vi åbner Notepad. Vi gør det samme som sidst, hvor jeg bruger det i sådan en åben skærm her. Eller hvad hedder det? Hvor jeg kan switch tilbage mellem Minecraft og mellem Notepad plus for at ligesom at gøre det lidt nemmere og at relatere til at lidt mere overskueligt og sådan noget. Men vi starter med en command. Vi skal simpelthen lave et kit-system, så vi bruger bare slags kit. Så vil vi gerne have noget, der hedder et argument. Det har vi ikke snakket om før, men det skriver man ved, at det er egentlig sådan, at man kan skrive slags kit, og så man kan skrive navnet på kittet. Fordi vi vil gerne have, at der er forskellige kits, og der er flere forskellige kits. Et til donater, og så et normalt spillerkit, og så måske et kit special, som man kan tage en gang i timen eller sådan noget. Og vi kommer til at have cooldowns med, og vi kommer til at have sådan noget, der ændrer noget i beskederne, sådan det står på dansk, og vi kommer til at gør sådan, at den automatisk sætter armoret på spilleren, så det bliver ret god video i dag. Jeg tror, det bliver ret nice. Men jeg tænker, vi skynder os. Det skal ikke blive en time lang video, det her, så vi prøver bare. Så laver man simpelthen de her brackets her. Det gør man ved at klikke Shift 8 og Shift 9. Og så klikker man på, større eller mindre end. Og dem laver man bare simpelthen. Det er simpelthen ved siden af Shift, så klikker man bare en gang på den. Den er lige til højre for Shift. Klikker man på den, og så igen Shift. Ja. Jeg håber, I forstår. Så skriver man string. Du kan også skrive tekst her, hvis du havde lyst. Jeg plejer bare at bruge string. Jeg ved ikke, hvorfor det er lidt mere programmeringssprog måske. Men altså sådan, det er string. Det er det samme som en tekst. Det er egentlig bare, at vi vil skrive noget tekst i den. Så skriver vi colon, simpelthen for at afslutte den, ligesom vi plejer ved at gøre det her. Men så skriver vi så trigger igen her. For vi gider jo ikke have en permission til selve kick-kommando. Fordi at normale spillere skal jo bare kunne tage deres spiller-kit. Så vi vil bare, jeg tænker lidt, inden vi overhovedet gør noget, så vi skal ikke have en permission herop. Men inden vi overhovedet gør noget, så skriver vi if arc 1 is not set. Og det betyder, hvis den her op, hvis spiller bare skriver slash kit, så skal du ikke bare stå ingenting. Så skal du rent faktisk stå, hvad de har adgang til af kits. Så skriver vi for eksempel, at hvis nu at spilleren har permission, så skriver vi if player has permission rank.donator. Hvis de har den permission, altså hvis de har købt den rank herinde, så har de adgang til nogle andre kits end normale spillere har. Man kan gøre det på nogle lidt smartere måde, men jeg tænker bare, at vi gør det på den her måde til at starte med. Så hvis du sidder derude og cringer helt og professionelt mega gode scripter, så kan vi godt lave det på en anden måde. Men altså, nu gør vi det bare på den her måde, og det fungerer jo fint. Så kan vi lave et eller andet fancy shit her, hvor vi laver et eller andet prefix, men der står mange ting, altså et udråbstegn, det er meget moderne at bruge. Så kan vi skrive, det står der allerede, så du har adgang, kan vi skrive til følgende kits, bum. Så skriver vi A, spiller, og så skriver vi B, special for eksempel, og så selvfølgelig også donator-kittet. Bum, og der skal selvfølgelig være cooldown på donator-kittet, men det tager vi lidt senere. Jeg skal nok lige vise jer, hvordan man gør. Så selvfølgelig, hvis man ikke har den her permission, og hvis man bare er normal spiller, else, så jeg har lavet en video med det. Hvis I ikke forstår det, så kan I bare gå ind og kigge den. Så vil vi skrive det samme, bare med uden donatorkæde, for de har jo ikke adgang til donatorkæde, hvis de er normal spillere. Så laver vi en else if helt herude igen. Så skal I lige huske at holde styr på jeres tabs her, eller sådan, det jeg ved ikke, man kalder det, men altså jeres indryk. Så går vi lidt tilbage, to tilbage, og så skriver vi else if, altså hvis ikke, at den er tom, den her string, så skal den gøre noget andet. Og så hvis den else if arc 1, og man skriver bare arc 1,
Man kan også bare skrive Argetson her, eller Argetson der, tror jeg. Nej, Argetson der. Men ja, jeg plejer bare at bruge bindestreg. Det er jeg bare blevet vant til, så det gør jeg bare. Men så, if altså arg 1 is spiller, så kan man, eller vent, kan man have en, jo, det fungerer, ikke spiller, men spiller, bum, jeg skal lige, hvad siger jeg, nu var jeg forvirret mig selv, det er ikke godt, men så vil vi simpelthen have et delay, for vi gider ikke have, at folk bare kan spamme deres kits igen og igen og igen, så vi bruger simpelthen en laver vi simpelthen en privat variabel, og så kalder vi den slash underscore ventet, eller sådan noget. Eller ventet bare. Altså, hvad de har ventet af tid. Og så skriver vi to difference. Altså, difference. Hvis jeg skal stave til det. Difference between. Altså, til forskellen mellem. Så laver vi simpelthen en hvad hedder det? En variabel her. Til spilleren. Og så kan vi skrive UID of player. Fordi så gemmer den simpelthen. Og vi skriver lige bare her, fordi det kommer til en anden video der. Vi laver bare sådan her til at starte med. Og det her arg 1, jeg skriver her, ikke? Det er fordi, at så behøves vi ikke, når vi skal lave flere kits, og så skal vi ikke sidde og ændre alt hele tiden, så skriver vi simpelthen bare arg 1 her. Og så tager den bare simpelthen spilleren her, og så sætter den det til arg 1. Det er meget smart, så man hele tiden kan, så man ikke behøver at skrive det samme hele tiden. Men man kan også bare skrive spiller her. Jeg tror faktisk, vi skriver spiller bare for, at det giver mere mening. Men jeg håber, I forstår, hvad jeg mener med det. Og så skriver vi and now til sidst. Så sætter den simpelthen ventet til forskellen mellem den her variabel og nu. Det er fordi, at senere i scriptet, så sætter vi en variabel, eller hvad hedder det, så sætter vi, hvad hedder det, ventet til, så sætter vi simpelthen ventet til at være nu, for at vi rent faktisk kan sådan track, hvornår de sidst har taget kittet. Og det er ret vigtigt for, at man kan finde ud af sådan, til at lave de her cooldowns og sådan noget. Så skriver vi simpelthen her, if vented. Så skriver vi if vented is less. Høj, nu skal vi ikke skrive ind den her. Nu er det mig, der er helt vanlig. Is less than 10 seconds. Altså, vi skal selvfølgelig kunne tage deres kit hele tiden næsten, så de skal bare ikke kunne spane nu. Så vi siger bare 10 sekunder eller sådan noget. Så siger vi, fordi at når script, vi vil gerne vise dem, hvor lang tid der er tilbage. Men så for at vise, at script, eller for at lave det til dansk, og vise, at vi er mega seje på vores server, så kan man simpelthen gøre noget rigtig smart her. Og det er, at man kan gøre det til dansk, men så skal man gøre det lidt andet ting. Så skal man simpelthen lave, så kan man lave sådan en privat variabel her, der hedder besked, for eksempel. Og så sætter vi den to, og så sætter vi den til den tekst, vi gerne vil have. Nu har jeg så lavet det lidt inden her, ikke? Bare lige fordi, at det sådan, at det var lidt nemmere. Nu har jeg lige skrevet lidt ned herover, så det blev lidt nemmere, bare lige for, at så vi ikke skulle skrive alt. Så kan man bare lige kopiere det ind her, så skriver vi simpelthen, du skal vente, og så skriver vi simpelthen noget herinde i midten her. Det er simpelthen difference between a minute and ventet. Eller så skal vi skrive, så skriver vi bare difference between 10 seconds and waited. Så skriver den simpelthen, så hvis ventet var 5 sekunder, så vil der simpelthen stå 5 sekunder her. Og det er meget smart til at lige at finde ud af, hvordan man får at lave en cooldown og sådan noget. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke begynder at røve. Nu skriver jeg spiler igen, hvad er det for noget? Lad være. Men så har jeg simpelthen kopieret noget igen her, fordi at det er lidt langt og sådan noget, så jeg gad ikke lige skrive det hele. Men det er simpelthen, nu skal jeg lige forklare, hvad det her betyder. Det betyder simpelthen, at vi replacer alle ands, altså alle gange, der står, hver gang der står og. Det er for eksempel, hvis der vil stå, nu er det så ikke over 1 minut, men hvis der havde stået, for eksempel, hvis nu cooldown havde været 1 minut og 30 sekunder, og så der var 1 minut og 10 sekunder tilbage, så havde der stået 1 minute and 10 seconds. Men så fjerner vi simpelthen, så siger den, at den skal fjerne alle, hvad hedder det, ands på engelsk, altså og på engelsk, med og på dansk i besked. Og det er ret smart. Jeg skal nok lægge det her nede i beskrivelsen, så I bare kan kopiere det ind. Men det er ret smart, og det har vi så gjort ved timer og alt sådan noget. Jeg tror også, jeg lægger et link til det her script hernede i beskrivelsen, så I bare kan gå ind og downloade det, hvis der ikke gider følge helt med. Men altså, det er altså lidt smart at følge med, også bare for at lære det. Men I kan selvfølgelig bare downloade det, hvis det vil. Men det er lidt bare at spare for at have det her, fordi det er det, jeg tager ind og skrive. Men anyway, vi går videre, og så skal vi simpelthen bare sende beskeden. Og det gør vi simpelthen ved at lave det her procenttegn her, som jeg har vist i en anden video. Hvis du ikke ved, hvordan det fungerer, så går der helt klart tilbage. Og så en vigtig ting, det er, at I skriver stop under her. Fordi hvis I lader være med at skrive stop,
så vil den automatisk give kittet til spilleren alligevel. Men det vil vi jo ikke have. Vi vil gerne have, at spilleren ikke får kittet, hvis der er, at de ikke, hvis der stadig er cooldown på. Så skriver vi simpelthen, give one diamond. Eller nej, skal vi lige prøve at lige gå ind og så lige i Minecraft. Nu havde jeg lige glemt, at at jeg havde at den havde åben, at jeg havde den åben her, så vi kan faktisk gå ind og teste lidt. Bare lige for at gøre det lidt nemmere. Så vi skal slash sk reload sks, og så skal vi lige skrive noget foran her, men det skal I ikke. Det er bare mig. Og så skriver vi simpelthen slash kit spiller. Spiller. Første gang burde der ikke ske noget, men anden gang burde der. Nå nej, det var da dumt. Det var da dumt. Rolo, det er fordi vi ikke har sat den her endnu til nav. Men det gør vi lige når gør lige hurtigt. Nu kan I lige se her, bum. Sådan her, så kan vi se her, at at vi sætter vi bare simpelthen Sæt den her to nav. Og så hvis vi går ind tilbage i Minecraft. Og jeg har fået renter af mine penge i banken. XD, det er et script jeg har lavet. Men det skal nok. Hvis I vil se det, så må I mange skrive det i kommentarer. Så kan jeg godt være, jeg kan vise det. Det kunne være lidt sjovt. Men så nu reloader vi simpelthen igen. Og skriver slash spiller, og slash spiller igen. Du skal vente none endnu, før du kan tage kit spiller. Oj, det ved jeg ikke lige, hvorfor der står. Ja, okay, det var simpelthen mig, der var lidt dum. Jeg havde bare skrevet en lad, lavet en stavefejl, hvis I lige kigger her. Så skal I se, jeg havde skrevet ventet her, i stedet for ventet. Det er sådan noget, der kan ske, Jeg troede lige, at det var mig, der var helt kogt i hovedet, og ikke fundet af det. Men så hvis vi skulle kit spiller, så fik vi simpelthen kittet her, i princippet. Og så skriver vi igen, og så står det simpelthen 7,44 sekunder endnu, før du kan tage kits spiller. Og det er ret nice, det kan man bruge til rigtig, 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 rigtig mange ting. At lave cooldowns, så det er altså en ret god ting at kunne. Jeg snakker selvfølgelig ikke linket i beskrivelsen, fordi det er et lidt større script. Så det er lidt, måske lidt sværere at følge med, end hvad det ellers ville have været. Men så skriver vi simpelthen, give one. Nu skal vi simpelthen til at lave kittet. Og så skriver vi simpelthen, give one diamond sword to player. Og det er simpelthen, fordi at så giver vi simpelthen et diamond sværd. Det burde være ret simpelt at gøre, eller følge med i, for jeg har også lavet det før. Så skriver vi simpelthen bare lige fishing rod. Vi skal stave sådan her. Så skriver vi simpelthen bare bow. Og de skal ikke have nogen enchants, men det gør vi simpelthen på det næste. Så skal vi simpelthen prøve at gøre noget fedt. Fordi at hvis vi vil gerne have spilleren til at få armor på automatisk, så kunne det jo være ret nice at det kunne være ret nice at få det til at fungere. Men så hvis de har noget på i forvejen, så skal vi jo bare give dem det i inventory i stedet for. Så vi skriver if players helm. Jeg tror ikke, man kan skrive helmen, men jeg har bare skrevet helmen. SR. Altså hvis det er bare luft, hvis der ikke er noget der, så skriver vi equip. Og equip, det betyder simpelthen, at vi sætter det på ind i playerens armor og slots og sådan noget. Player with iron helmet. Og det er altså ret nice. Så siger vi, hvis den er R, hvis der er luft derinde, altså hvis der ikke er sat noget derinde, så bliver det simpelthen sat til til en iron helmet. Men hvis de så nu allerede har noget der, så siger vi bare give player one iron helmet. Så får de simpelthen bare inventory, så kan de smide det ud, hvis det er det de vil. Men de får det simpelthen stadig, så de bliver ikke snydt for noget. Så kopierer vi det her tre gange mere. Og skriver vi if players chest plate. Og så hernede with chest plate og chest plate. Og skriver vi if players leggings. Hvor vi skal stave leggings, sådan der. Og så kopierer vi det hernede og hernede. Og så siger vi boots, fordi vi skal også have det med skoene. Og det er simpelthen, man gør. Og så skal vi lige huske at give noget mad, måske. Det kan vi gøre heroppe. Give 64 steak. To player. Og så kunne vi lige give dem nogle piler, fordi de skal jo have noget at bruge deres boot. Så uanset, altså hvilken. Det kommer an på, hvilken rækkefølge du sætter det her i. Fordi så først kommer diamondsværet, og så kommer fishing rodden og sådan noget. Så det måske er det vigtigt at gøre det på en overskuelig måde, så at spillerne ikke bare bliver mega irriteret. Men nu har vi simpelthen lavet vores første kit. Det er altså ret nice. Jeg tænker lidt, at vi nu skal ikke prøve at kopiere det. Fordi at nu har vi jo sådan set lavet fundamentet for det her. Nu skal vi bare kopiere det. Så hvis vi egentlig bare siger Ctrl-C, markerer det hele her op til special her, og så klikker bare Ctrl-V og Ctrl-V. Sådan der. Så har vi simpelthen to af dem her nu. Og så ændrer vi simpelthen lige nogle ting. Så skriver vi simpelthen, nu vil vi simpelthen lave et special kit. Så skriver vi så special, eller skriver bare special heroppe i. Og så kopierer vi special ned i her. Og ned i den her variable, skal jeg lige huske. Jeg skal lige kopiere det i de her to. Og så skal vi huske at lige ændre kittet. Og ændre cooldown her. Så vi skriver 1 hour i stedet for her. Det er lidt bedre.
skal vi også lige huske at ændre det her. Men det skal de ikke kunne tage hele tiden, det her kit her. Det skal de kun kunne tage en gang i timen. Men det skal jo selvfølgelig også være lidt bedre, end det de får normalt. Så derfor skriver vi simpelthen ved diamondsværd her, så skriver vi off. Og det er simpelthen fordi, nu vil vi gerne give dem et enchantment, og så skriver vi sharpness 2 eller sådan noget. Off sharpness 2. Det betyder, at de får et diamondsværd, der er enchantet med sharpness 2. Og så vil vi give dem en power 1 bue. Skal vi ikke sige det? En power 1 bue. Og gearet her, det skal måske være lidt anderledes, så vi kan måske ændre leggingsene her til diamond leggings. Her, bum, og så måske chestplaten til diamond også. Og så får vi simpelthen, så får de lidt bedre gear, men også, lidt bedre tools og sådan noget. Jeg tænker lige, at vi går ind og tester det her, fordi at nu skal vi lige være sikre på, at det virker. Jeg glemte lige at teste det før. Det må jeg undskylde. Jeg er lidt ny til det her, så jeg skal lige prøve at lige gå ind igen. Men vi skriver lige SKS reload der. Bum. Det virker perfekt. Så skal vi stadig kids spiller. Nu kopierer vi det. Skal vi lige se, at det automatisk kommer på. Så vi siger 3, 2, 1. Bum. Så får vi simpelthen på her. Og det er altså ret nice. Det kommer simpelthen automatisk på, og det bliver simpelthen sat i den rigtige order her. Eller order her, og det er så nice. Så kan man bare på P, og det kan man bare. Det er bare nice. Så kan man simpelthen skrive kids spiller igen. Og nu har vi jo noget på, kan I se. Hvis vi nu tager vores hjelm af bare, og smider den væk. Så vi kun har, så burde der komme en hjelm på, men vi burde få det andet i inventory. Hvis vi skriver slash kit spiller igen, får man hjelm på, men det andet det bliver simpelthen lagt i vores inventory her. Og det er ret nice. Så kommer vi ikke til at slette nogle af deres dyre items, hvis de nu bare vil have maden i kittet eller sådan noget. Så kan vi simpelthen skrive det igen hurtigt. Nu fik vi det så igen, men så skriver vi hurtigt igen. Og står du skal vente 8 sekunder, og så får du simpelthen ikke noget, hvis vi spammer lidt her, kan I se. Og så har vi simpelthen ikke fået mere i vores inventory. Og det er ret nice, så kan de ikke bare stå og spamme det. Og bare, nu træffer det for der, det er ikke så godt. Kan vi skyde den her? Den er, okay. Men i hvert fald, så skal vi tænke, at vi skal prøve at skrive kit special. Bare lige for at se, om det virker. Så kit special, der får man simpelthen lidt diamond gear, og man får et sharpness 2 svær og en power 1 bue. Kan vi tage den igen? Nej, det kan vi simpelthen ikke, for der står, du skal vente 59 minutter og 54 sekunder endnu, før du kan tage kit spiller. Nu skal vi, det har vi så ikke lige ændret, at vi kan tage kit, kit special. Bum. Men det fungerer. Så tænker jeg lige, at vi laver det sidste kit. For vi skal jo gerne have et donator kit. Og der skal vi også putte noget enchant på diamond på armoret. Og så ender vi det. Skal lige huske at ændre det her. Og så vil vi gerne have, måske cooldown skal være 6 timer. Måske, fordi at det skal folk sgu ikke kunne tage hele tiden det her. Jeg kommer til at skrive special heroppe. Special, sådan der. Og så skriver vi donator her. Kit donator. Fint nok. Så det har vi det på plads. Så det eneste vi egentlig bare skal gøre, det er at ændre enchantsene. Og det er ret nemt, så vi siger bare sharpness 4, fordi det er jo det bedste kit. Så siger vi power 4, det er jo også det bedste kit, så det er derfor helt klart derfor, det skal helt klart være godt. Så with diamond chestplate off protection 4 her, det giver vi den. Og så giver vi også protection 4 her lavet til den her chestplate. Nu glemte jeg lige hjelmen herop, det skal jeg lige huske. Så går vi lige op og tager hjelmen her, den skal måske være protection 3. Fordi det skal ikke være for OP, vel? Så protection 4 til bukserne også, og så protection 3 til boots og sådan noget her. Og det er simpelthen det egentlig. Vi kan lige lave en lille command herude, hvis vi lige går ud her. Og så skal vi bare er vi i den samme linje? Ja, det er vi. Så skriver vi bare else her. Og så skriver vi egentlig bare fordi hvis nu else if arc 1 is set bare. Altså hvis den bare er set arc 1, så og bare skriver et eller andet tilfældigt kit, så vil vi ikke have, at der kommer en eller anden irriterende ingenting besked. Så skriver vi simpelthen, laver vi lige sådan en fejlbesked her. En lille fin fejlbesked. Jeg skal lige klikke lidt ind, så jeg kan se bedre måske. Kan lige zoome lidt ind måske. Jeg ved ikke lige, om jeg har været lidt for dårlig til at zoome ind, men det håber jeg ikke. Men så siger vi her, og så kan vi skrive dette kit. Eller der findes ikke, måske, der findes ikke et kit med navnet. Og så ark 1. Så finder de ligesom ud af, okay, det kit, det findes simpelthen ikke. Ja, det er egentlig ret nice. Lige en sidste ting, det er, at vi skal lige huske at have en permission her. Fordi det skal jo ikke være alle, der kan tage kit donator. Så det skal bare, if player has permission. Permission. Rank. Donator her. Det havde jeg lige glemt. Og så en smart ting i Notepad++, skal lige huske kolon her. Så kan man simpelthen markere alt det her, og så kan man bare simpelthen bare klikke tab, og så rykker den simpelthen sig ind. Og det er så ret smart feature at kunne. Så tænker jeg lige, at vi går ind igen. Så kan vi have en i Minecraft, og så siger vi lige SK Reload her. Og special, det kan vi stadig ikke tage, så det er ret nice. Men så kan vi simpelthen tage
kit donator her. Så skal vi slash kit donator. Boom. Sådan der. Så det er bare enchanted. Okay, nu får vi så iron armor også. Men det tænker jeg også, det er fint. Så bliver det ikke for OP til vores server XD. Men i hvert fald, vi har fået sharpness EV og power EV. Og det er så altså ret nice. Jeg håber, at det... Vi kan lige se, vi kan lige, hvis vi skriver det her. Der findes ikke kit med navnet. Eller king eller sådan noget. Det findes ikke. Men jeg håber, I kunne lide den her video her. Jeg håber, I forstod noget af det, jeg sagde. Jeg ikke var for forvirrende og sådan noget. Jeg prøver at gå lidt hurtigt igennem det, fordi at... De skal heller ikke være for lange videoerne, fordi så bliver det lidt forvirrende at se på, tror jeg. Men i hvert fald, jeg håber, I kunne følge med. Hvis I ikke kunne det, så er der et link til scriptet i beskrivelsen af videoen. Så I kan bare gå ind og tjekke det, hvis det er. Men I må have tusind mange gange tak, for I gad så med. Og så ses vi ellers bare i min næste video. Hej.